Så i den her, der vil jeg lige lave en score manager, og det er simpelthen bare ved at lave et tomt objekt, score manager, og så laver vi en, der hedder score manager, og så holder vi styr på den her. Og det, den skal holde styr på, det er et stykke tekst, vi skal have vist på spillerens skærm. Der kan vi bruge TextMesh Pro GUI, og så kalde den score-tekst. Og så lige for en god ordens skyld, så går jeg lige ud her i hierarkiet her og trykker plus. Og så trykker jeg, skal vi se her, UI Canvas, TextMesh Pro. Og den vil så importere, det gør vi. Når det er så gjort, så tager vi og finder vores tekst ved at dobbeltklikke her. Og så lige sætte den måske i hjørnet, der hvor vi gerne vil have den. Jeg trykker også lige på Canvas og ændrer Constant Pixel Size til Scale with Screen Size, så det passer til flere forskellige skærmtyper, hvis vi nu har nogen, der har forskellige opløsninger. Og så skriver jeg score 0. Og så går vi ind i vores script igen, og så tager vi og laver et stykke... nu skal jeg lige se, fik jeg overhovedet refereret teksten. Vi går lige ind på Score Manager, det gjorde jeg ikke. Tekst her skal trækkes over til none, så står score-tekst, og den får den her. Så skal vi sørge for, at man får point. Vi laver simpelthen en public void, skal vi se her, add point. Og så umiddelbart kan man kun få 1 point per frugt, men vi kan lave den sådan her, at vi laver en int, og så amount heroppe, og så laver vi krølleparentes, og så siger vi, at vi skal også lige have et sted, hvor vi gemmer dem, så jeg laver heroppe en private int, og så bare vores score. Så under add points, så får vi points ind fra de her frugter, når de går i stykker. Den mængde, den skal vi så lægge til, så derfor så er det score, plus lige med amount. Og så skal vi, når vi lægger den til vores variabel her, så er det kun gemt heri, men vi skal jo også opdatere selve teksten på skærmen. Så bagefter, ja nu kommer jeg til at klikke, men jeg vil egentlig have skrevet den selv. Scoretekst, den tekst, der ligger på scoretekst, skal redigeres til at være score. Og den bruger toString her bagefter, fordi score er jo sådan set en int, og ikke et stykke string, som er en tekst. Så den her, den konverterer den til en string. Dog er jeg ikke helt færdig, fordi jeg vil gerne have, at der står score først. Så inden det skriver jeg score, laver et mellemrum, og så trykker jeg plus. Så bliver de her 2 stykker tekst lagt sammen. Nu hvor vi har vores funktion, så vil vi gerne have vores script til at fortælle, at nu har jeg altså skåret et æble over, og vi vil gerne have point. Det kan jo ske enten der, hvor musen er, for det er jo den, der reagerer med æblet. Så vi kan jo tage herover, hvor der er en masse mus-script på, og sige, der hvor den faktisk skal den over, åbne det. Og så sige, jamen når den faktisk går ind på fruit, så skal den også finde ud af, hvor score-manageren er, og så give et point. I stedet for, at den skal lede efter det hernede, hvilket er ineffektivt, så laver jeg altså lige en reference herop til vores score manager, og kalder den score manager herinde i scriptet. Og hernede, når at frugten bliver ramt, og den bliver skåret over, så foreslår den ganske fint, at vi gerne vil sige score manager.addPoint1. Det her 1, det er jo kun fordi, vi giver et tal til frugten hver gang lige nu. Men kunne det være sådan i fremtiden, når man tænkte, jeg vil gerne have mine frugter, der giver noget forskelligt, så skal vi hente dataen for vores frugt først, som vi jo laver på det tidspunkt, og så kunne vi placere det herinde. Men lige nu giver det altså kun 1 point for hver frugt. Så hvis vi lige går ind og tester, og så skal vi lige huske i vores mouse script her under vores mouse cutter, at score manager bliver refereret herover til, og så går vi ind og trykker play og tjekker om det virker. Det gør det i hvert fald. Man får i hvert fald mange point for at cutte det over. Det der sker, det er jo, at selve vores overlap point, den her, som er inde i mouse-cutteren, den kan godt detekte, at frugt stadigvæk er der. Og det er den jo også, fordi at frugten bliver kun usynlig. Dens collider bliver ikke usynlig osv. Så selvom at den her cut har sådan en bool inde i, der siger, at nu skal den stoppe med at cut, så rammer den her jo stadigvæk frugt og giver os stadigvæk point. Så vi skal have en måde, hvor at det ikke sker på, og der kunne det jo faktisk godt være en god idé, at vi faktisk havde placeret det i cut, og det er faktisk for den, der fortalte det. Det er også en mulighed,
Alternativt, så skulle man sørge for, at den ikke længere ramte noget, som var en frugttag. Der tror jeg måske simpelthen, at det er nemmere, at vi finder scoremanageren i hver. Altså begge ting er jo fine at gøre. Så jeg tror simpelthen, nu sletter vi den og siger, det gør vi ikke, fordi at det giver den her fejl. Men så gør vi det inde i cut, for den ved vi, den kører kun én gang, og den bliver låst bagefter. Inde i frugt, der er vi så nødt til at gøre den en lille smule anderledes, fordi at siden den prefab, der bliver spawnet ind, så kan den ikke vide på forhånd, hvor den her score manager er. Så vi laver en privat score manager. Og så finder vi score manageren i starten af spillet. Så score manager her, den siger vi, at den skal gameobjekt find, og så score manager, det er, jeg mener det bestemt, det er det, den hedder med stort S og stort M. Så bruger vi sådan en funktion til at finde det her gameobjekt, og inde på det gameobjekt siger vi, tag den her score manager, og sæt fast til vores variabel her. Det er det samme. Det her, det er det samme, som hvis vi træk den over fra vores hierarki over i inspektoren. Men via koden i stedet for. Så det gør den i starten, så vi ved, at den hænger sammen. Hvilket vil sige, at når vi skærer, hvilket er under cut her, at vi kan give et point. Så score manager, add point, og så bare give et point her. Det her gør det også lidt nemmere, fordi hvis vi så opretter en point per frugt, så kan vi sådan set bare give den variablen hernede. Så måske var det i virkeligheden det bedste at gøre. Men det er fint at prøve sig rundt og se, og tage den første tanke, og så også lave en masse fejl undervejs. Så vi skal faktisk ikke gøre noget på vores frugt eller noget, fordi den ved jo allerede, hvor den er. Og jeg mener også, at jeg fjerner den fra mousecutter, så den ikke giver en 1000 point igen. Nu ser vi lige, om det dur. Yes, så giver den 1 point. Og så skærer vi altså løs. Sådan.